til du, når du sover på maven, er der større chance for, at du drømmer underlige og skræmmende og sexede drømme. Oh my lord, the Christian. I dag vil jeg gerne snakke om... Markus, det er lidt for tidligt. Okay, men hvis du allerede er på, så lad os køre. Det der kan jeg slet ikke hamle op med. Dæk! Du er min lille vuffel i vav. Godt nok er du min hund, men du skal fandme ikke doggy style mig. Nu sætter du dig kraftedeme. Markus, du må simpelthen have sovet på maven i nat. Nej, jeg ringer fandme ikke. Markus, hvad skal du med den lighter? Kan du så komme ud? Kan du så pisse af med dig? Nu pisser I seriøst alle sammen af! Jeg tror, mit show er kommet til vejs ende. The only reason why this is funny is because you're both fat! Nyder I måske at være det? Hva? Hva? I'm relaxing, eating, and having a great time. Nå, okay, men i så fald, så tror jeg bare, jeg går videre. Så kom der godt op på bordet. Så, dæk dig. Er du også med en befulde vore, eller hvad? Hey, den sang kan jeg også... Vent lige der. Fucking dickhead. Hvad griner du af? Jeg lyder så dumt. Hvad fanden lyder jeg ikke som? Ja, det er rigtigt. Dybe vejrindtrækninger. Ej, jeg kan ikke. Åh, for helvede. Så går du bare. Hvad med mit mys? Oh,